jeg har været let mobber i 3 år. Og det er fordi, at jeg har skiftet skole 3 gange på de 3 år. Og nu har jeg fundet Vium skole, og det er en meget god skole, og jeg har startet til basketball for et halvt år siden. Så har jeg fået nogle gode venner derinde. Ja, så skal jeg spørge dig, om du præsenterer anonym eller falsk, eller bare med dit fulde navn? Jeg tror gerne, jeg kan sige mit navn, men jeg siger ikke mit efternavn. Jeg hedder Sebastian, og jeg vil gerne være anonym. Jamen. Jeg kan kraftedeme ikke klare små børn, altså det er bare vanvittigt. Der kommer også bare flere og flere. Ja. Og hvem er du der? Jeg er ny. Ja, du kan godt nok blive sikker der. Vi skal også her. Hvad fanden laver du egentlig her? Se og kom væk, mand. Ses. Ej, er det nu ham igen? Du gider vi kraftedeme ikke. Hallo, jeg sagde til dig, at du var gået forkert lige før, ikke? Ved? Ej, det skal fandme være helt pænt, mand. Han var faldet ned ved sengen med fødslen, mand. Dreng, der er noget, jeg skal sige til jer. Ja, der er også noget, jeg skal sige til dig. Ja. Pisse godt. Men jeg er blevet træt af jer. Jeg skifter skole. Yes! Ja. Ja, godmorgen. Det er matematik. Kan du fortælle mig, hvad det her det giver? 21. Jamen, det er jo rigtigt. Du er en god lille dreng. Kan du så fortælle mig, hvad halvdelen af 21 er? 10,5. Det er også rigtigt. Hvad fanden laver du her? Hvad laver du her? Og hvor kommer du så sent hjem? Jamen, Det kan du ikke være bekendt. jeg skal gå ud af Du er klokkeren for timer siden. Lad være med at komme med dårlige undskyldninger. Jeg skal gå ud af klassen. Nå, det er jeg ked af at høre. Sæt dig ned. Nå, jamen så farvel. Så sæt mig. Jeg kan ikke bare komme for sent. Ja, vi fortsætter undervisningen. Ja. Hvad er så... Godmorgen, Jan. Godmorgen. God weekend. Ja. Har du drømt om skolen? Det er godt, Jan. Kom du nok? Altså, har du så ikke fået det nu? Nu får du det nu. Vi skal have en ny klasse. Den hedder Sebastian. Det vil godt være, det også til. Jo. Nå, det er så det. Ikke en dreng til. En dreng til. Sebastian, han er lige på trappen ved jer. Han kommer meget snart. Jeg formoder, at han er ret sød, mand. Godmorgen. Vi kører ikke på løbehjul indenfor. Det er cykelhjelmen af. Det er ikke til at køre på løbehjul med, vel? Og luk døren efter dig næste gang du kommer. Sæt dig ned ved siden af Jan. Han er klassens bedste elev. Nu hvor det er, jeg bliver bedst irriteret på dig over dit løbehjul, så kan du komme op og vise mig, hvor Danmark ligger på det her verdenskort. Det kommer vi skært ikke på. Vis mig, hvor Danmark er. Ja, sæt dig ned til, vi kan. Ja, kommer du og vise, hvor Danmark ligger. Smuk kage, Sina. Det er godt, det der. Skal jeg skifte skole? Eller skal jeg lade være? Jeg synes, du skal skifte skole. Det er ikke særlig sjovt at være sammen med. Der er ikke noget, det ligner.
Vi har lige haft en Grønland. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Sådan der. Ja. Vi lige lave lidt om Danmark. Det fungerer ikke så optimalt herinde, men kan du godt bare huske, hvor København ligger? Ja. Så er der sko. Det er rigtigt, Jan. Du vise mig. Ja, det er Jan. Ja, det er Jan. Jeg hedder Jens. Han hedder Jens. Jeg fylder sgu da op til, jeg har også en 8. klasse i. Undskyld, Jens. Jens, vil du være sød og bare vise mig, hvor Bornholm ligger? Ja. Sæt dig med hånden igen. Er det ikke en ø? Det er det nok. Er det så ikke den der? Nej, ikke i den her. Nå. Kan du se, hvad står der her? Hesseø. Ja, det er Bornholm. Så må det næsten være den der. Hvad står der der? Bornholm. Det er ikke rigtigt, Jens. Det var første gang, du faldt noget. Tror der 30 sekunder. Hvad stod der dernede? Ja. Godt. Det var det. Kan du så fortælle mig, hvor Europa ligger på de her verdenskort? Godmorgen, Jan.